YouTube og velkommen til episode 15 af Leicester Karriere. Vi skal i dag ud og møde Watford på deres stadion, og det skal egentlig nok blive en okay spændende kamp, tænkte jeg fra starten af. Og det er egentlig også os, der starter bedst ud i angrebet. Dybala her ude på kanten trækker rigtig godt ind og afslutter, og så står der 1-0 bare efter 3 minutters spil mod Watford. Altså det så rimelig nemt ud for Dybala, lad os bare sige det sådan, men han har også klaret det godt i starten, må man sige, her for Leicester. Mahrez her kommer forbi en mand, og så er han faktisk helt fri, men bare efter 20 minutter spil, så prøv at kigge på hans energi. Det ser altså ikke helt vildt ud som om, at han er i god form. Men ja, vi får et frispark, som Dybala selvfølgelig skal tage. Det er 28 meter ude, jeg ved det godt, men må ikke Dybala kan banke den. Nu kommer jeg lige til at tage den med Vardy, så vi skifter den lige over til Dybala. Og så er vi egentlig bare klar. De tre på muren får lige en advarsel på grund af, at de lige gik et skridt frem. Og så lad os se, om han kan banke den ind. Det kan han så i hvert fald ikke. Lad os bare sige det sådan i den omgang i hvert fald. Vardy her trækker rigtig godt ind i banen imellem to mand. Så ved jeg ikke lige, hvad ham der sender banken laver. Vardy helt fri. Og nu udnytter han selvfølgelig efter 27 minutter spil. 2-0 til Leicester. Fantastisk af Vardy. Og vi var... For Watford skulle selvfølgelig også lege med, mener jeg. Og her... hvor det er også et udmærket forsøg, men ikke lige den bedste afslutning. Og de fortsatte med det gode spil, på grund af, at de havde faktisk noget godt spil her til sidst i første halvleg, og de springer også ind over her, men Kasper Schmeichel kommer rigtig godt ud af for at bokse den her væk. Og Watford fortsætter med en god aflevering her, så kan det blive sagtens 2-1, men Kasper Schmeichel redder os i denne omgang igen, som han også har gjort. Som sagt, så tænkte jeg vil lave comeback med en, og det var delayed, så der må så skifte Thielmans, Mahrez og Simpson ud. Og så skifte delayed, Dyer og Tutorian, bare for at få nogle indskiftninger og få noget frisk energi på banen. Her igen, Kasper Schmeichel har været fantastisk i starten af sæsonen, må man sige. Og han laver også et rigtig godt udspark her på hjørnesparket efterfølgende. Dybala holder den der, han holder rigtig godt på bolden i den her omgang. Trækker godt ind i deres felt, kan afslutte, og så bliver der altså lavet en sandwich på ham, og så, ja, så er der straffespark. Sikke en grov tackling, der er kommet på Dybala i de seneste par kampe, men han får lov til at tage det, Thielmans er blevet skiftet ud, og den der kan man ikke sparke mere end sikkert end 3-0 til Leicester. Og kort tid efter vi endelig har fået scoret til 3-0, så skulle de selvfølgelig også lege med her. Så har vi fantastisk finesse uden om Kasper Schmeichel, og så har han altså ingen chance for at tage den i denne omgang. Og så står der altså 3-1, men vi går de døende minutter, ikke lang tid tilbage. Kasper Schmeichel, så står der altså 3-2. Jeg ved ikke lige, hvad Kasper Schmeichel har gang i der, men det så i hvert fald ikke så godt ud. Men heldigvis for Kasper Schmeichel og company, så bliver det altså også kampens resultat. Indtil vores anden kamp, som er mod Newcastle, som ja, hvor I kan se her, jeg spiller med et B-hold, og det er kun på grund af, at vi skal mod Hoffenheim i sidste kamp i den her episode, så dermed så sparer vi alle spillere til den kamp, så mange som muligt selvfølgelig. Og det var heller ikke fordi det her B-hold var dårligt. Ambrose starter selvfølgelig inden, altså med ham vi har lejet ud fra Manchester City. Og her stjæler han den bold rigtig godt, og bum, står der 1-0 efter 18 minutter spil på King Power Stadium, så får han altså scoret sit første mål for Leicester. Fantastisk af ham. Og ja, lad os da håbe, det er starten på en god fremtid for hans side af, i hvert fald for i Leicester trøjen. Newcastle skal også lade med, her kommer Schwarzer ikke lige den bedste position, og så får Fuchs altså heller ikke clearet den ordentligt, og så får de udlignet til 1-1. Så som vi kan se her, det er altså ikke det bedste forsvarsspil vi ser der fra Fuchs. Og Newcastle, de fortsætter med at spille bolden rundt, men her stjæler vi endelig bolden, og Bruce får en god chance, laver nogle ball roll, fantastisk lavet af Bruce. Og så står der 2-1 efter 64 minutter spil, fantastisk af Bruce. Og så får han altså scoret sit andet mål for Leicester, og også sit andet mål i den her kamp. Fantastisk, må man egentlig bare sige, af ham, at han går ind og får scoret 2 kasser for os. Dejligt at se. Og det bliver selvfølgelig også slutfløjtet. Vi vinder 2-1 over Newcastle. Og så gælder kampen altså i 8. finalerne mod Hoffenheim. De har altså en målscore på 2-0 inden kampen. Det betyder, at vi skal op og score mindst 2 mål bare for at gå i overtid.
Og det er også der starter bedst ud. Vi vil selvfølgelig ikke presse til at starte med her. Dybala trækker ind i banen. Men Hoffenheims målmand er altså på plads. Og kort tid efter, altså hjørnesparket, der smækker vi den ind over her. Et skidt hjørnespark, men ender ud i en dårlig tæmning. Så Zuma får en kæmpe chance. Og den ærger han sig selvfølgelig over. Vi får et hjørnespark igen. Ligger en lille smule bedre. Dog så kommer deres målmand ud i den her omgang. Og så får de altså frisparket efterfølgende. Hoffenheim skulle selvfølgelig også lade med smække et indlæg her, som er rimelig giftigt. Men kommer heldigvis i sidenettet på hovedstødet efterfølgende. Martes her tager et godt træk udenom en spiller. Tager nogle lange træk. Han har meget fart i sig, må man sige. Og der bliver han altså nedlagt. Det er altså mindst det gule kort i min mening. Og det får han altså også. Og så frisparket her, som jeg tænker, at Dybala, ved du hvad, han kan sgu godt måske sparke den her. Det kan være, vi er heldige. Igen giver han altså en advarsel dog til Hoffenheim i den omgang, at de ikke skal gå frem med muren. Og Dybala, han kan måske afgøre det. Dog så står Hoffenheims målmand altså på plads igen. Han stod virkelig godt i den her kamp, og jeg må også give ham ros for det. Ved du hvad, han stod sgu godt. Og igen Martes her, dog ikke kommet til afslutning. Og vi prøver endnu mere. Martes her helt fri. Kan han reducere? Det kan han ikke. Igen står han altså på plads derinde, Hoffenheims målmand, og det gør han i 2 omgange. Og nu går vi altså, der er ikke lang tid tilbage, vi skal op og reducere et mål, så skal det altså være nu. Og Martes her, ikke lige den bedste afslutning. Og selvfølgelig så skulle Hoffenheim, efter alle de chancer vi havde fået, efter alt det spil vi havde haft, skulle de have det ene angreb, de måske har haft i anden halvleg. Og selvfølgelig så får de lige sagt, ja, god tur hjem, må man sige. Det bliver også kampens resultat. Ellers så tusind tak, fordi du gav sig med på den her episode, drenge. Det betyder virkelig meget. I skal bare vide, den støtte I giver mig, det er helt fantastisk at se på mine videoer. Når jeg kommer hjem eller et eller andet, så lige tjek min video og se, hvor meget respons I giver mig, hvor mange likes der kommer fra videoen. Jeg vil bare sige tusind tak for støtten, drenge. Virkelig betyder meget. Sidste episode nåede altså hele 33 likes. Igen, tusind tak, drenge. Skal vi sige 30 likes, og så vil den næste episode af Leicester Karriere altså komme ud hurtigst muligt, efter den har ramt 30 likes. Ellers så tusind tak, fordi du gav så med. Smid like, hvis du vil se en ny episode af Leicester Karriere. Subscribe, hvis du er ny, og ellers så vi ses til næste video YouTube. Hej hej.